Ja, det har vi aldrig set det her før, har vi? Ej, det tror jeg også godt, det er første gang. Jamen, tager godt nok helt stille og roligt det sidste stykke, hva'? Ja, nu har jeg taget en træ. Nu må det være nok. Det ser fint ud. Så, nu slår han bak. Ja, ja, så render han helt skidt, ikke? Ja. Jeg tror, der er kronprinsen, så mager jeg lige ud af sejlen. Jeg tror lige, hvad den med hård. Ja, på et tidspunkt. Da den blev Er der gong, så er der kontakt. Ja. Så er de klar allerede. Så er bare rulle. Ja, så lukker den op. Så lukker den lige op automatisk, den der. Ja. Så er bare afsted. Ja, det er plads. Det går sgu i vej, ja. Det er fint. Skide flot. Rigtig smart. Er det rigtigt? Jo. Hvor siger lastbil? Den kan give sig der i. Hold kæft, den er lige op her. Den kører stadigvæk bak dernede i vandet. Kan du se det, så den bliver holdt ind? Ja. Ja, det går op. Ja, hvorfor ikke? Så der kører de sgu lige den anden vej fra. Så er de på vej ind, ja. Det går stærk, ellers. Det er professionelt. Det må man, selvom det er en bedre færre, så det kører bare. Det er rigtigt, det er Mary. Kan man lige zoome lidt ind på den? Mary. Hvad er det så?